Hej og velkommen til endnu et gameplay af GTA 5. I dag så skal vi lave alt muligt, som vi har skulle mange gange. Og som I kan se, har jeg lige fået 2.000 kroner ud af NT. Så det er jo faktisk bare super fedt. Nå, men som jeg har sagt i mine andre videoer, så kan vi godt gå ned og hugge et jetfly fra militærbasen. Så det synes jeg bare, vi skal. Eller nej, det gider jeg faktisk ikke. Jeg hader, når jeg skal køre helt dernede. Men lufthavnen, det kan vi godt aftale. Oh yeah, I want a peace, bros. I don't get around. I want a peace, bros. Ja, jeg kører så. Kør! Nå, skal vi slås? Vil du slås? Det kan du sgu bare glemme alt om. Au, hvor satan! Så, skal du have mere? Ja, det skal du fandme. Så kan du fandme lære det. Er der nogen, der skal prøve samme omgang? Nej, det forventede jeg heller ikke. Jeg skal lige låne din bil. Medmindre jeg finder en sejr en, men vi kan få lidt mange monies på. Ham der får jeg være med. Fuck. Går lige forbi Ammo Drop. Og jeg har fået nogle folk bil lige dernede. Vi skal også til lufthavnen. Og den giver mega mange penge. Så den skal vi have. Nej, det var ikke så være sindssygt ud. Jeg skal fandme have de penge af den. Jeg kan sgu også bare udkøbe for dig. Out of Beach Bros. Out of Beta, bare girl. Ud! Kan du komme ud? Kan du komme ud? Der er politiet efter mig, så jeg ringer lige til Lester. Lester for helvede. Hjælp, Lester. Tak. Men det kan du sgu ikke. Det kan jeg ikke se nu. Og nu tænker I nok, hvorfor jeg tænder og slukker lyset. Det er på grund af, at jeg vil gerne have mine videoer ikke er så højt i oplysningen. Og den bliver mange. God, get the fuck out of here. Ja, du skriger bare alt det du vil. Jeg er ikke en spor bange for dig alligevel. Jeg tror ikke, du er sindet. Wow. Så er vi her. Today er, at du skal plukkes. Og så reparerer vi lige, så vi får penge mange. Penge ud af den. Wow, man får mange penge ud af sådan en. Hvis de bliver ved med at gå sådan her, så har jeg da snart 100.000. Vi skal ned til lufthavnen. Men jeg er nødt til at have nogle venner med i mine videoer. Vi skal fandme nemme herind. Sons of Guns. Hit med noget. Skynd dig lidt. Jeg er ikke hele dagen. Og nu tænker jeg nok, slap lige lidt af med det.
Destruction. Shiba chiba lava. Runke singer. En festhat. Hvad gør de der festhatte? Fuldstændig varm. Hov. Okay. Og lige rumba super skud. Lige nogle shoes. Sagde du fucking til mig? Klipklapper, det gider vi ikke. Skatesko. Sådan. Så er det ud. Nu skal vi ned til lufthavnen. Wow! Så, nej, bliv der. Kom nu for helvede! Ud med dig. Så skal vi ned til lufthavnen. Det går rigtig stærkt. Yes, mand, jeg kører godt. Jeg kører rigtig godt. Den berømte kører skal forbi. Ups. Det må I meget undskylde. Det var meningen det hele. Så lige være på en hernede. 3 millimeter eller sådan noget, man siger endnu. Hvis jeg overhovedet kan nå det, inden når video skal stoppe. Jeg skal også lige stå op og få mig en rulle. Jeg er en fattig gammel mand med Jackson vaskebrækker og nogle penge. Det tager som ja. System in Norway. Læser for satan. Tak. Jeg vil også gerne lige en cola. Eller noget andet. Sådan. Jeg så en sej bil, men det gør vi lige fra. Vi kører og kører, bum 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 bum. Vi kører og kører, la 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 la. Malte er god til at spille GTA, fordi han er så sød. Og han bor i Toksvær,
Og hvornår er der nogen, der joiner mig? Det siger jeg i hver eneste video. Det var ingen, der gør. Okay. En eller anden, der vil sende en video. Please. Gå op på, hvad fanden er det nu? Den der, som der hedder en tilføj en ven, hvis I er online på PlayStation 3. Og så søg på Malte SDO, og SDO, det skal være med stort. Please gør det, fordi så kan jeg nemlig spille mere, sådan så jeg har en bodyguard på level 44 med mange penge. Og jeg har 50 millioner derhjemme. Ej, det har jeg ikke. Vi skal have sådan en lille bitte fly. Så skynder vi os jumpe ud. Og I må faktisk også gerne skrive i kommentarerne, hvad for en bil I synes, jeg skulle købe på nettet. Så vælger den nemt, eller det kommer an på, hvad det er for en. Den jeg bedst kan lide, og den jeg helst vil have. Så det må I meget gerne skrive. Og jeg kan ikke finde sådan et minifly, så vi tager bare et kæmpe fly. Vi spiser morgen lige, dabbe. Vi har en pistol, vi har en pistol. Pistolen går i verdens historie. Oppa, gang støj. Okay, sådan ser det ud, når vi skal flyve nu. Bebop, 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 Justin Bieber. Nå. Vi skal flyve op et fly med den berømte bebop. Og jeg ved ikke, hvad fanden, jeg kan ikke sige det. Yeah, Superman, eller nej, kæmpe torski. Han fik en helikopter til at skyde The Brad ned. Bradley skal dø. Alle her forlader området. Jeg kan ikke lade være med at skyde. Og helt seriøst, det kan jeg ikke. Og seriøst, det med helikopter med visirer. Det var så det her fly. Er I klar? Skriv i kommentarerne, hvis I er klar. 3, 2, 1. Goodie. Nej, for satan nu. Fucking spiller vi de politier ned. Undskyld, politi. Undskyld. Hey. Buni. Jeg vil bare sige tak for i dag nu, fordi det var hyggeligt. Og join mig, please. Så kan I komme ind, og så kan I se, hvor god jeg er. Vi ses alle sammen, og dejligt.